Tillykke med de 15.000, du har fået af Fredericia Kommune til at drive værestedet Hyggen for. Tak. Hvad skal de bruges til? De skal bruges til kaffe og te og kage, stearinlys. Det er et års budget, vi regner med at bruge på almindelige dagligvarer. Vi skal bruge lidt mad og fælles ture eller fælles spisning. Altså sådan, at det bliver lidt bedre for de brugere, der kommer der, så de kan få lidt mere indhold med. Hvad har I så haft at gøre med penge indtil nu? Jamen, vi har ikke rigtig haft noget. Vi fik penge af sundhedsprojektet, hvis vi skulle bruge kaffe og te og kage og så videre. Og så har brugerne nogle gange lagt en 5'er, og så har vi købt kage for det, eller chokolade, eller vi har fået en gave med noget chokolade, og vi har fået nogle poser kaffe og sådan noget. Så vi har fået lidt rundt omkring for at holde det kørende. Det gør så livet lidt nemmere for jer? Det gør det, ja. Hvornår har I åbent i Hyggen? Vi har åbent tirsdag og torsdag fra 18 til 21. Og så håber vi på, at efter sommer, at vi også kan holde åben om søndagen. Og det bliver fra 10 til 12 med noget morgenmad. Det er sådan lidt en plan, vi har. Det lyder godt. Held og lykke med det. Tak skal du have.